lige varmt dem op med noget fællessang hurtigt, fordi det er det, vi er ude i. I går det meget pervers til. Vi siger på den her måde. Ja tak! Original til! Klar for at sige det til dem! Ja! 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 Alright! Hør på! Hør her! Sådan! Jeg kan lide, når du spørger mig, om jeg tager hånd i krog ind og spørger dig. Selvom du lille, vil jeg aldrig forstørre dig. Jeg kan lide, når du sukker noget rart ud. Tænk den effekt, som du har på min bambus. Det dukker den her tegn i en lang kus. Alle mændene i bander og behandler mig. Men hvad? Jeg ikke er andet end. Så lad mig byde far og far og lægger bånd i min kakkelovn i nat. Så de kan få det lært nu. Tag mig med til mit hånd i kagehus. Hvad for du er hånden? Hvad for du er hånden? Jeg får lyst til at rulle dig. Og bliv væk fra min mands dyk sommer nu. Se hvor du arbejder godt med de trummer nu. Hænger min hals og min guldhåret nu. Rul ind, kom ind tæt på. Jeg kan lide når du tør min kasket på. Og bliv væk for jeg er langt fra mænd nu. Frem på min træs sammen ligesom en spændt nu. Så lad mig ud for far og lægger brand i din kakkelån i vand. Så de kan få det lært nu. De kan ikke gøre hvad jeg gør. De kan ikke teste mig. Så lad mig ud. Jeg får lyst til at rulle dig. Hvad de brysker om ryste nu. Rul ind til jeg kan kisse det og kysse nu. Og hvor bor så stikker vi til søste nu. Aua! Stor skib på din land. Kiss! Din putti den er glat som en sandstrand. Du har sat min mand i gang. Du ser varm at du kunne se et vand i brand. Jeg bliver vild når du spørger mig. Om jeg tager håndklæde det jeg tør. Du er lille vil jeg aldrig forstørre. Jeg kan lide at du sukker nu. Tjek den effekt som du har på min bambus. Det nu kan den er tørt igen. Bambus! Alle mænd i baller og behatter med. De vil ikke andet end. Jeg får lyst til at rulle dig. Kom ind, far, far, du skal rulle dig. Ja, kom, lad mig rulle dig. Du er jeg får lyst til at rulle dig. Kom ind, far, du skal rulle dig. Kom, lad mig rulle dig. Du er jeg vil rulle dig. Okay, lad os se nogle hænder i vejret her. Ja, gå vi snart. Kom ind, far, far. Kom ind, far, far. Tror du, de er ved at være lidt varme nu, Kaka? Kan du ikke lige tage temperaturen? Hej, er det godt? Yeah! Er I klar til at synge? Ja! Yeah! Ava? Jeg prøver lige at springe til. Er I klar til at synge? Ja! Yeah! Powerful, powerful! Prøv lige en tester. Lad mig høre sige hey-ho! Sige ah-ah-ah! Sige tja-la-la! Rulle dem, farfar! Rulle dem, farfar! Jeg tror, de er ved at være der. Yeah! Bare giv mig dit smil! Yeah! Jolly, jolly lille rastermand smiler, når han hører sin yndlingssang. Yeah! Bliver sendt afsted om en bungee jump. Han er glad bange ding, når han springer rundt. Hvad? Han får det bedste ud af livet, mand. Kender alle mennesker i hans opgang. Og hver dag efter job går han ned i Netto. Hilser på Ahmed og Pedro. Hjem og pull up, hvis du er sur. Så bare giv mig en sti. Når du møder mig en hånd. Blot figur, gav en smil fra en kramme, gik bare for optur. Gør mig glad naturligvis, det er jo min natur. Det spiller liv, at du rundt og været sur. Lad os sige stop, du er alt for spændt op. Jeg kan give dig liv, hvis du ryster din krop. Uden at være stiv, kan du ikke få nok. Du elsker kaka. Og du elsker farfar, så det var en kok. Hvor de er mok, når dronning Margrethe siger hænderne op. Stille og roligt chiller med sin chinchilla. Ja, farfar, sig det! Ej,
Tusind tak for i dag. Jeg håber, I får en god weekend. I ser fandme godt ud alle sammen. Undtagen dem, der har de der farlige masker på.